Det, jeg har liggende her, det er en ynglekasse. Det er to stykker træ, der ligger oven på hinanden, og så er der lagt nogle små tynde pinde ind imellem. Der ligger tre der, og så er der sat tre kraftige skruer ind. Det er en ynglekasse til ørntvister. Vi har brug for ørntvister. Man har i mange år siden 75 kørt krig mod ørntvisten, og den skulle bare fjernes fra jordens overflade, fordi det var et skadedyr. Det er det bestemt ikke, for vi kan godt bruge den nu til at fjerne skovflåterne med. Og det er den altså effektivt til. Nu har jeg lige haft en skilt ad her, og de er lukket ud, de ørntvister, der var i. Nu er jeg så samlet den igen, og nu får den lov at ligge igen, så nu kommer det nye hold ind, og så går der et par måneder, så er den lige så fyldt igen. Og så yngler de altså herinde i, og hvor de jo så ligger tørt og godt, ikke? For vi har brug for dem. Men man skal lige huske en gang imellem lige at åbne den op, lukke dem ud, så de render væk. For ellers så vil de bare opholde sig derinde hele tiden. Så det er for at få dem spredt ud, at man lige skal huske at lukke dem ud. Men det er altså en ynglekasse til ørntvister. Og I kan lige se, der er en lille tynd sprække der, ikke? Og den må ikke blive for bred, den der. Maks 3 mm. Så er det fint. Lad os så videre til næste. Så er hønsene ude. Og så er morgenrutinen jo, at de så lige får sådan en blå skål der med tomater, bønnespirer, vandmelon, blåbær. Sådan lidt forskelligt godt. Og det får de så hver morgen. Det er morgenmaden. Og de elsker det. Det er helt vildt. Det er et af højdepunkterne at få den der omgang. Ikke? Men nu vil de jo så få lov at gå og hygge sig her. Det er jo fantastisk. Så kan vi lige gå ind og se til de to nye beboere. Jeg har sat en lampe på mit kamera, så vi kan se noget herinde, fordi det er altså ret mørkt herinde. Ja. De ser hernede. Og der er morgenrutinen jo så rent vand. Tjekker madskålen og alt det her, ikke? Den mindste af dem er hanen. Men de skal jo ind i de rutiner her, som jeg jo kører med de andre. Altså afstand. Jeg tænker, jeg lige vil prøve at veje sådan nogle hvidløg her. Så lige tænder. Så siger den 0 gram. Så tager vi. Lægger en ned her. 188. Og så tager vi lige vejen den næste. Så kan jeg lige lave en samlet vægt. Ikke? Og den der næsten 200 gram. Lad os prøve at lægge dem her ned en gang. Se. Det er bare den lille smule hvidløg her giver i vægt. Der er lige et kilo. Og det er jo bare den lille smule her. Så er der jo de herovre også. Som vi jo lige har høstet. Og det er jo altså fantastisk. De er sået i år, eller sat i år. De har ikke stået vinteren over, de er sat i år. De er over, de er sat i november sidste år. Har ikke haft kover eller noget som helst. Så ser lige dem her. Nogle ordentlige bamser. Der. Et fed her svarer jo til et helt løg herover. Det er vildt.
Det er rigtig vildt. Men hvad kan vi så bruge alt det her hvidløg til? Der kan vi jo bruge det her til at lave... det er jo en antibiotika. Den indeholder antibiotika, som kroppen aldrig vil modstå. Altså, den vil aldrig blive modstandsdygtig over for det. Og det forklarer jeg mere om lige om lidt, hvordan vi kan gøre brug af det. Og lad os hoppe videre til det næste. Så kigger vi lige på de her to hvidløg. Det er jo ud fra haven, ikke? Det er samme sort. Der er ingen forskel på sorten. Og en ting, man lige skal huske med det her, er jo, at der er ingen forskel på dem. De er passet ens. De har ikke fået nogen form for kunstgødning eller noget andet. De har heller ikke blevet vandet. Det var først til sidst, da det gik hen og blev sådan lidt for tørt, at de har begyndt at vande, ikke? Men det har de så fået begge to. Den eneste forskel, der er, det er selvfølgelig, at den store her har fået kover, og den lille her har ikke fået kover. Så koveret kan altså noget, når vi snakker planter. Og jeg har set flere, som har prøvet med græskar og med squash og sådan nogle ting. Det er jo helt enormt, hvad man får. Det samme med gurker. De bliver ekstremt store, når der er kover i nærheden af planten. Så der vil være mad nok til alle på den her jord. Uanset hvor mange mennesker vi så bliver, så vil der være mad nok til alle, hvis vi går over og bruger kover. Men ellers, løgene er passet ens. Og det jeg skal til at lave, det er sådan noget som det her. Som vi jo altså kan købe. Lige tilbage. Og det sted, hvor jeg køber det, det er i Sverige, for der er ikke tilsætningsstoffer i. Det er ren hvidløg, der er her i, og er ekstremt godt. Jeg har selv brugt det lige sådan 2 teskeer om aftenen, inden jeg gik i seng. Det gav fuldstændig ro på krop og mave, ikke? Så det er rigtig godt, men man kan jo altså lave det selv ud af hvidløgene. Og især dem, vi har i haven, de er nemlig ikke varmebehandlet. Dem, vi køber i butikkerne, de er varmebehandlet. Og det er jo ikke så godt. Men hvidløg kan jo altså bruges til rigtig mange ting. Det er jo en antibiotika, som er effektiv. Og kroppen bliver aldrig modstandsdygtig over for den. Der er så mange, der vælger at spise det. Det vil jo så sige, at vi har aldrig nogensinde prøvet at få den fulde effekt af hvidløget. Den helbredende effekt hvidløget har. Skal vi have den fulde effekt af alt, der er sundt, så skal vi have det igennem vores fødder. Men man må aldrig nogensinde putte hvidløg direkte på huden. Det giver nogle meget grimme vabler. Og det er heller ikke nok at pakke det ind i en enkelt. Man skal have 3 lag. Jeg forklarer det lige nærmere senere, når vi når lidt længere hen. Det første, jeg laver her, det er den her juice til hønsene. Det er jo sådan. Eller ikke kun til høns, for vi bruger den også selv, og vi giver vores kat der også. Ikke? En anden ting, jeg gør med mine høns, det er at give dem æblesideddike. Nu er den her, det er æblesider vinedike, og det er fordi, jeg synes, det er den, der fungerer bedst. Den fungerer også godt i min mave, så derfor fungerer den også godt i hønsnes.
der giver jeg jo hver anden onsdag en spiseske i 2 liter vand. Det forhindrer indvoldsorm og indvoldsparasitter på hønsene. De bliver sunde af det, og det kan ses på deres fjer. De beholder deres fjer på. Så det er rigtig godt. Og så går jeg også 2 uger frem, så får de jo så hvidløgsdrikken. Og det forhindrer blodparasitterne, men det forhindrer altså også flåterne. Når vi giver katten det her hver anden onsdag, så får de lige en enkelt teske i 2 liter vand. Det er nok. Det nedsætter, ikke at de bliver helt fri for flåter, men det sætter det ekstremt meget ned. Jeg tror, efter vi begyndte på det her, der har vi fundet en enkelt flåt inden for de seneste 3 måneder på hankatten. Og det er altså på grund af det her. Så det er måden at gøre det på. Nu vil jeg tage og lave den her juice, og det vil jeg selvfølgelig gøre i denne her juicemaskine. Nu skal jeg lige have den her zoom tilbage her, så I kan se, hvad det er for en apparatur. Det er sådan en, man laver forskellige fine drikke med. Der ryger hvidløgene ned. Men jeg forklarer, hvordan jeg gør. Så lad os hoppe videre til det. Når jeg ordner de her hvidløg, der skal bruges til den her juice, så lader jeg dem se sådan her ud. Jeg fjerner roden, den skal jeg af, og jeg fjerner de yderste lag af selve hvidløget. Nu skal I tænke på det her, det er altså kun et fed. Men jeg lader resten være. Og det gør, grunden til, at jeg lige skærer rødderne af, at jeg lige piller de første lag af, det er for at undgå at få jord med. Jeg skal ikke have jord med i den her juice, jeg skal i gang med at lave. Og de kommer så bare hele ned i den maskine her. Den larmer ret meget. Så derfor så tager jeg lige at køre hvidløgene igennem maskinen her. Og så er jeg tilbage igen om lidt. Nu har jeg kørt 2 hvidløg igennem af de store. Der er 100 ml lige nu. Så nu tager jeg alt hvad der er op i den her skål. Lige skraver over i en anden skål og har selvfølgelig handsker på. Og så tager jeg og kører det igennem en gang til. Så jeg er tilbage igen om lidt. Så har jeg kørt igennem 3 gange nu og har næsten 200 ml ud af de 2 hvidløg. Så det er helt perfekt. Jeg skal ikke bruge mere, fordi de bøtter, jeg smider det over i, er ikke særlig store. Det er nogen, han har købt. Og de er altså fantastiske til sådan noget. Så jeg tager lige og hælder over i sådan en lille smart ting der. Så jeg er tilbage igennem lidt. Så fik jeg sådan 3 fine bøtter ud af det. Og der er altså til lang tid, og det skal selvfølgelig stå i køleskabet. Og så ryster vi det selvfølgelig, inden vi bruger det. Så tager vi, når det er os selv, et glas vand, og så tager vi lige en teske. Og så rører vi bare rundt der. Og så drikker vi. Og det er simpelthen bare fantastisk. Nu de her hvidløg her, de er jo altså meget kras. De har jo stået ude i højbed, og der er en grund til, at jeg sætter hvidløg i højbed. Fordi rødderne når ikke ned i den jord, der er nedunder. Jeg vil jo helst undgå kunstige gødning og sådan noget. Men det kan jeg ikke undgå, hvis jeg sætter det direkte i jorden, fordi naboen gøder garanteret sin have. Og når det så regner, så trækker det jo over i min have, og så har jeg jo ikke tjent noget ved det. Så derfor så sætter jeg mine planter, altså hvidløgene, især hvidløgene, som jeg jo bruger til rigtig mange ting, sørger jeg for, at de står i højbed, fordi så kan rødderne ikke nå ned i den jord nedunder. Så det vil sige, at jeg har fuld kontrol over, hvad jeg giver mine planter.
Og det her, det kan man så drikke, inden man går i seng, og det er bare effektivt. Det er bare godt. Det allerbedste, man kan gøre, hvis man skal have glæde af et helt hvidløg, det vil jeg forklare jer nu. Sådan. En ting er at drikke hvidløg, eller spise hvidløg. Problemet er, at vores mavesyre nedbryder mange af de stoffer, der er i hvidløg. Så det vil sige, at vi får ikke den fulde effekt af hvidløget. Og derfor vil vi stadigvæk kunne blive ramt, for eksempel af skovflåden. Selvom vi drikker hvidløg, selvom vi spiser hvidløg. Men en ting, der virker 100%, det er simpelthen at putte den på fødderne. Er der noget, vi skal have den fulde effekt af, så skal vi spise det med vores fødder. Så det man gør, det er, at man selvfølgelig tager, nu købte vi jo et helt lager af de her engangsblæger her, ikke? Og sørg for, at det ligger i fire lag, som her, det er bare lagt sammen. Når hvidløgene så har den størrelse her, så et enkelt fed per fod, mere end rigeligt. Har hvidløget en mindre størrelse, som den jeg har her, så tager vi fire af de her fed. Og så tager vi simpelthen, og hvert fed putter ned i sådan en og maser det ud. Fordi så går alle de aktive stoffer i hvidløget i gang. Og det virker altså bare. Det er bare effektivt. Hvis du har et sår, der ikke rigtig kan hele, og du tager hvidløget op gennem dine fødder, så heler det sår inden for 2 dage. Også selvom der er betændelse i. Betændelsen forsvinder. Det er jo antibiotika. Men det forhindrer altså også, at flåterne går bort, fordi de kan ikke lide det. Det man så gør, det er, at man lige tager sådan et enkelt fed brug fra den her store en, og maser ned, så det ligger herpå. Det sørger man så lige for at få mast godt ud her. Og så tager man simpelthen lige og lægger sammen her. Sådan, og så vender vi kluden op. Så tager vi og sætter den her ned under vores fod. Så tager vi en plastikpose lige at køre hen over, og så tager vi lige vores strømper på. Efter 5 minutter, så kan du begynde at mærke hvidløget på tungen. Og have kluden på, så længe du kan holde det ud. Fordi der sker noget inde i kroppen. Og det er helt imponerende, så hurtigt det går. Kroppen er så indrettet på den måde, at den ved præcis, hvor de her ting skal hen for at gøre den helbredende effekt. Når du ikke kan holde ud og have det på længere under foden, fordi går man rundt og sådan noget, så er det lidt ubehageligt at have sådan en sten i skoen, men den er altså effektiv til rigtig mange ting inde i din krop, og du får den fulde effekt af hvidløget. Og det betyder jo så også, at skovflåden ikke hopper på dig, for den kan ikke lide dit blod længere, da du har hvidløg i blodet. Så de går en stor bu udenom. Det er så effektivt. En ting, du lige skal være opmærksom på, det er jo altså, at hvidløget kan give dig vabler på dine fødder. Og du vil mærke det med sammen, hvis du ikke har fået lavet den tyk nok, den her klud, der skal sidde på din fod, på undersiden af din fod. Fordi det vil begynde at gøre ondt, eller sådan svig på en lidt mærkelig måde. Så er det simpelthen, fordi laget her ikke er tykt nok. Og så er din fod ved at danne en vabel. For at forhindre det, så tager du selvfølgelig plastikpose, strømpe og det hele af. Og så tager du lige din bruser og lige skyller din fod en gang med koldt vand. Så er det overstået. Nu har du hvidløg i kroppen, og den sørger for at nedbryde, hvad der måtte være i din krop af urenheder. Her tænker jeg selvfølgelig betændelsestilstand, alt sådan noget. Det er den bedste måde. I det hele taget alt, hvor man skal have fuld effekt af et eller andet igennem fødderne.
Vi optager rigtig mange ting gennem vores krop. Og så prøv at tænke på det næste gang, du sidder i badekarret. Hvor meget du egentlig tager tilbage ind i kroppen af affaldsstoffer. Ikke? Du går udenfor og arbejder, du går og sveder. Alt det sved, det suger du ind i kroppen. Så din krop, den bliver fyldt op med affaldsstoffer. Og nu oven i det, så går vi jo altså med strømper og sko. Og alt det sved, der kommer ud den vej, det bliver suget op igen gennem fødderne. Så vores krop er hele tiden fyldt med affaldsstoffer. Og der er det her i hvert fald en måde at rense på. Når det kommer til sygdomme, så er der også rigtig mange sygdomme, vi kan helbrede med hvidløg. Men jeg vil ikke gå ind i detaljer omkring, hvilke sygdomme og sådan noget, fordi vi er jo altså forpligtet til, og jeg synes også, det er en god idé, at vi går til lægen, når vi er syge. Men har vi smerter i kroppen, for eksempel, et eller andet, der gør ondt, er der altså ikke nogen skade i lige at gøre det her, bare for en enkelt nat, for at få det bedre. Og så er det ellers bare at kontakte lægen dagen efter og fortælle, man har brugt hvidløg på fødderne, så ved de godt, hvad det handler om. Nok om det. Jeg fik lavet de tre her. Og jeg bruger dem jo til min høns. Jeg bruger det til min katte. Jeg kan også bruge det til vores hund. Dyrene kommer til at lugte en smule af hvidløg ud af munden. Men ikke noget, der generer på nogen måde. Det forhindrer så, at flåterne hopper på dem, eller nedsætter risikoen for, at de får flåter. Blander vi æblesideddike i hver anden uge. Æblesideddiken for sig selv, ikke sammen med hvidløg. Æblesideddiken for sig selv hver 14. dag. En spiseske per 2 liter. Så forhindrer vi indvoldsorm osv., og vi styrker dyrenes immunsystem. Hvidløg hver 14. dag. 1 teske per 2 liter. Det er nok. Så forhindrer vi flåterne i at gå i. En anden måde, vi kan forhindre indvoldsorm og indvoldsparasitter på vores høns, er ved at blande en knivspids hemmix i deres foder. Altså hvis du har en skål med foder, og du lige drysser lidt af det her hemmex henover, blander det rundt, så forhindrer det indvoldsorm og sådan noget også. Nok om det. Lad os hoppe videre til det næste. Så er vi herude ved Gucci-bærene, hvor jeg jo gik i stop, ikke? For at sidde på den måde. Jeg blev ved med at gå og hælde spåner på for at holde pH-værdien hernede, så den ikke blev angrebet af svamp. Og til sidst så tænkte jeg, lad det gå naturens gang, lad svampene overtage her. Og det kan I se, det ser sådan her ud. Så den har bare fået lov at stå. Se, nu er der så sket det, at den har vendet sig til svampesporene. Og det betyder jo, at den begynder at skyde igen her nu. Og jeg behøver ikke længere at gå og bekymre mig om, at skal sørge for spåner herover. Den har vendet sig til jorden. Der var et tidspunkt, hvor jeg tænkte, at det overlever den ikke. Men jo, det gør den. Og det, der sker her, det er, at den begynder at sætte blomster. Og give mig Gucci-bær. Det er jo fantastisk. Ikke? Her der har naturen fået lov helt af sig selv. Uden menneskelig indblanding overhovedet, boom, så eksploderer det bare. Stadigvæk nogle blade med svamp på, ikke? Men masser af nye, fine skud. Det er jo det her med, at vi er bygget til at overleve. Så den har det helt vildt, trods svampangreb. Nu overlever planten og er ikke længere forstyrret af den her svampespore. Den bliver modstandsdygtig over for svampesporene. Så har man lidt is i maven, og har nogle planter, der slås med meget svamp, is i maven, ikke? Lad det være, lad det gå sin gang. Så skal det nok køre. Lad os videre til næste. Det jeg lige har gang i her,
det er at nedsætte risikoen for prostata. Har tomater her. Og på den her lille pande, der har jeg noget frisk olivenolie. Det er noget, vi køber af nogle venner, som laver det selv, og det er rimelig godt. Nu er det sådan, at de her tomater skal jo ikke bullerstege. Det må ikke blive for varmt. De skal bare lige varmes op af den her olivenolie. Så jeg kan godt skrue ned på den der allerede. Slikker vi tomaterne her. Så kan man jo lige lave lidt spejlæg eller sådan et eller andet til. Når olivenolie og tomaterne blandes sammen, så dannes der et produkt, som nedsætter risikoen for prostata. Så derfor så er det tåbeligt ikke at gøre det en gang imellem. Bare lige en gang imellem, sådan til middag. Lige varme nogle tomater igennem på olivenolie eller i olivenolie. Vi kan lige skrive forbud, hvis den mulighed er der. Og det er der altså her med oliven og tomat. Nu skal vi ikke have mere. Jeg skal lige have dem vendt, og så er de sådan set færdige. De skal bare lige varmes op af olien. Så er de klar. Nede til det. Og det ser så sådan ud, når det er færdigt. Tomaterne skal bare lige varmes op af olivenolien. Olivenolien tager man med over på sin tallerken. Lægger lidt oliven, og æggene dem steger jeg så lige hurtigt i lidt kokosolie. Med en lille bitte smule salt. Ikke ret meget salt, for vi skal ikke få meget salt. Så er vi dækket ind mod prostata. Lad os så videre til næste. Så lad os snakke lidt om skovflåten, som jo i virkeligheden ikke er en flåt. Det er en mide, en blodmide. Den huserer hovedsageligt i afrikanske lande. Man er jo altså kommet til Europa og har det rigtig godt her. Den kræver høj luftfugtighed for at kan overleve. Mange af de flåter, vi har i Europa, de er introduceret, det vil sige, de er importeret og sat ud i vores natur. Hvis vi går tilbage i tid, kan vi sikkert godt selv huske os, der er fra 60'erne og før, at vi kunne gå ud i skoven i shorts, bare mave, og fik aldrig så meget som flåt på os. Vi har så fået videre videnskab, men det er simpelthen fordi, der er mange flere dyr, rådyr osv., så der er mere for dem at leve af. Det er ikke det, der er. Det er simpelthen fordi, der bliver introduceret flere og flere rundt omkring i Europa. De seneste lande, der har fået introduceret skovflåten, er Island, og så kan jeg lige på stående fod huske det andet land. Men det kan I se på det her kort, jeg viser jer nu her. Det viser, hvor de bliver introduceret. Rundt om i verden. Ikke? Så der kan man følge den side, og så kan man se, hvor der bliver introduceret skovflåter. Og jeg må så tilstå, at jeg er ikke færdig med at undersøge det her emne endnu. For det går dybt. Hele processen omkring flåterne startede i 1876 eller sådan noget. Hvor man gik ind og undersøgte de her, krydsede dem på forskellige vis og sådan noget. Men alt det der, det vender jeg tilbage til senere, når jeg er færdig med at grave i det her. Ikke? Hvordan forhindrer vi så, at den her blodsuger går på os? Fordi det er jo altså sådan i dag, at vi kan ikke bare gå i en åben græsmark uden at få flåter på os. Tidligere, der kunne vi, når det var i skoven, og vi gik ind i skyggeområder og sådan noget, uden for gangstierne. Sådan er det ikke mere. Nu skal der bare være lidt højt græs, så er der flåter. Selv i vores haver er der flåter. Men vi kan gå i tøj, der lukker tæt omkring huden. Flåten sætter sig altid på steder med blød hud. Altså hvor det kan være, hvor der er hårsække, det kan være, hvor vi sveder meget, altså fugtigheden er høj, ikke? Det er der, de sætter sig.
Det jeg synes, der virker allerbedst, det er det her med at tage hvidløg. Og gerne gennem fødderne, altså hvor man lige, det vender jeg tilbage til her, når vi snakker om hvidløgene og sådan noget, ikke? Eller som jeg forklarede tidligere, fordi det kommer også an på, hvordan jeg klipper filmen her sammen, med hvidløg under fødderne. Og husk det der med ikke få det her hvidløg direkte på din hud, for du får vabler. Men det forhindrer altså flåten i at sætte sig på din krop. Den hjælper også dyrene. Jeg kan se det på vores katte. De har færre flåter, end de havde tidligere. Tidligere købte vi jo det her, vi dryppede dem i nakken med, og så forsvandt flåterne bare lige et kort øjeblik, og så kom de igen. Efter vi er gået over til at give dem hvidløg i deres vand, så ser vi stort set ingen flåter på dem. Og det er, fordi flåterne kan ikke lide hvidløg. De bryder sig ikke om hvidløg. De vil have rent blod, så og gerne lidt syret. Man mener, at lande som Norge for eksempel vil have et meget ekstremt flåtproblem omkring 2071 frem til det 21. århundrede. På grund af deres mange skove. Så derfor har man i Norge begyndt at prøve at sætte nogle forskellige svampespor ud, som så skulle tage hånd om flåten. Det jeg gør herude, det er, at jeg får sat en masse ørntvister i min have. Jeg har jo de her kasser rundt omkring, hvor jeg lukker dem til. De får lov at yngle der, og så lukker jeg dem ud, og så lukker jeg kasserne igen, og så bliver der produceret flere. Jo flere ørntvister vi kan have, jo flere flåter får vi ryddet op i, for ørntvisten tager dem. Jeg har set det med mine egne øjne, hvordan de sidder og gumler på de der flåter. Så lad os få nogle ørntvister, så vi kan få bestanden ned. Jeg vender tilbage til flåterne igen senere, for ellers så bliver filmen her alt for lang. Allerede nu er den i to dele, for ikke at den skal blive for lang. Så vi stopper den her, men de er altså introduceret til Danmark, ligesom mange af de andre invasive arter er. For man kan sige sig selv, at der er jo ikke nogen dyr, der kommer med en æblekasse eller blomsterkasse til Danmark. Det kræver dog trods alt to. Et af hvert køn, før at insekterne kan formere sig. Udover det, så skal de jo altså også lige nå at vende sig til klimaet. Hvis et enkelt insekt skulle komme til Danmark via lufthavnen med så høj en sikkerhed, der er i lufthavnen, så vil det altså ikke være så let at slippe igennem, vel? Meget af det, vi ser, det bliver introduceret til vores lille land og rundt omkring i verden. Man kan sige sig selv, nu for eksempel har man lin mariehønen, som der jo altså er rigtig mange af lige pludselig. Hvis vi nu siger, der var kommet en enkelt ind i lufthavnen, så ville den jo altså ikke være stort set overalt i Danmark i løbet af et år. Det vil ikke kunne lade sig gøre. De bliver introduceret til vores natur. Hvad formålet så er med at introducere alle de her, det er jeg jo i gang med at grave lidt i. Så lad os se, hvad jeg finder frem til. Lad os hoppe videre til næste. Så lad os slutte af, hvor vi jo egentlig reelt startede med de her. Dem her, der er lidt frø i. Fordi der er jo nok nogen, der tænker, hvorfor producerer tislerne så mange af de her, hvis det ikke er så stor en procentdel, der bliver til nye tisler. Og svaret er egentlig enkelt, hvis vi spørger naturen. Og naturen svarer, at alle de her fimmerhår her, paraplyer, parasoller, de flyver op og væk.
Det er isoleringsmateriale til insekterne og til mange af fuglene og sådan noget, musene hen over vinteren. De tager sådan noget, samler dem op, og så stopper de deres reder med dem, og så ligger de varmt og godt hen over vinteren. Det er derfor, at tislerne producerer så mange af de her. Det er helt ekstremt. Vi kan også se, at der sidder en mariehøne derinde, ikke? På de her. Det er simpelthen isolering til naturen hen over vinteren. Så det er det. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden, så ses vi snart igen.